Ik de stervendjes aan mijken neem, die mij erachter gij niet meer is afgestemd. Dus in de discussieer die naar boven klinkt dat hart, die uit mijn deur in die aan mijn deel die hele hart. Ik de stervendjes aan mijken neem, die mij erachter gij niet meer is afgestemd. Dan kwam mensen schilders meer in Willem Hallerwil. Zijn griezer meer in Oefort in mijn hart en zijn wil. Ik de scherbeltjes aan mij kenen. Die mij erop te krijgen, mijn griezer op de slint. De vacht is op verschillen en met me rond wat voor. Het ervoor is wat kennen in het voor de telekoop. Ik de scherbeltjes aan mij kenen. Die mij erop te krijgen, mijn griezer op de slint. Gelie en vorens, gelie en men kan men zee. Soms hoor ik voor in halla, ik hou in uw moskee. Ik de schermen, de zanger, ik en mens. Hier maar de hoofd, waar ik ben, die is zo afgestemd. Ja, og nu skal vi så høre en anden fra øen. Tore. Og jeg skal traditionelt tilspørge dig for en sikkerhedsnåds skyld. Lover du, at du vil dit rygte og dit stort set ubetydelige hæderlighed efter bedste evne vil fremsige din sande udsagn og opfattelse af Erik Øvrum? Jeg skal gøre det bedste. Vær så god. Jeg synes, at jeg gerne vil følge op på kendingsbemærkningerne fra 12. Fordi at, jeg er sikker på, at alle de øvrige som jeg selv har fået sådan en fin liste om, hvad vi vil bede dig om at sige, om jeg kan starte med at citere. Vi vil gerne have, at lytterne udtaler sig kritisk og kritisk om hovedpersonen. Og jeg foretrækker så det, der ligger før kendelsen. Jeg hedder Ture, og jeg er parets ældste søn, og jeg har så kendt dem helt siden en gang, jeg blev bevidst, og det må jeg så sige en gang i 1960'erne. Og jeg har jo været udsat for kvalitet forskning forhold, at jeg har været første barn, jeg har været udsat for interessante, besynderlige pædagogiske projekter. Stort set det næste af min tilværelse. Og det er jo prisen for at være den første. Jeg tror, hvis jeg skal forholde mig til min far, og det tror jeg, det er udgangspunktet her for mig på nuværende tidspunkt, så må man sige, at far han betragter jo ikke bare familielivet, men i virkeligheden hele livet som en eller anden form for større psykologisk, pædagogisk eksperiment. Og hvis det lykkes, så er det godt, og hvis det ikke lykkes, så kan man også gå en om det. Jeg vil så følge op på at sige, jamen der er måske nogle af de her elementer, jeg kunne være på ude nu, som sagde Zoom'et det der med om nøgne mennesker. Jeg vil også sige, hvorfor det lige præcis min mor og fars venner, som uden en trav på hele kroppen, kan gå op igennem den landsby, vi bor i. Det eksperiment, det havde jeg skulle være lidt bestemt for. Pædagogik og socialt ansvar, kombineret med et ambitionsniveau på børnens vegne, både i skolen og ikke mindst på sportspladsen, har jo været en gennemgående element. Altså det har helt klart ikke været tilstrækkeligt at deltage. Man skulle helst vinde, og det vidner jo klart om det, vi kan betragte som en anden form for påtrængende strategi, som en social afbalanceret konkurrence, ligesom det, vi kender fra Tyskland. Jeg skal sige, at vi har ikke eksperimenteret med doping. Den her meget sociale ansvarlighed, som blev udvist, det vil jeg altså sige, i perioder, der er det blevet voldsomt komprometeret af store mængder af børnearbejde. Vi er blevet indforstraget til minimum, i lange perioder, minimum 30 minutters fysisk arbejde hver dag. Og jeg vil så sige, at det undladelse af at gennemføre det, der havde meget strenge konsekvenser. Herunder eksempelvis udgangsforbud til diverse former for fester og andet. Det havde store implikationer som teenager, at man ikke kunne gå nogen steder bare, fordi man ikke havde undladt. Men jeg må så sige, omvendt i dag, så har vi også lært lidt den her form for disciplinering. Fordi at arbejdsdisciplin og vedholdenhed, det har man så heller kunnet lære. Det lå et andet sted på rødbarnet. Jeg må også sige, at det har klart været en mission fra far,
at vi har ligefrem fået en anden form for agering her i livet. Nu har jeg jo selv relativt små børn, og vi spiller hjemme spil. Og der er sådan ligesom to strategier, man kan anvende. Der er en strategi, som hedder, vi skal synes, det er sjovt, og derfor har jeg lov til at vinde en gang imellem. Og så er der den strategi, som jeg har lært hjemmefra, vi fik aldrig lov til at vinde. Vi har aldrig nogensinde vundet noget som helst. Men så sige, når vi så endelig vandt, så var vi klar over, at vi havde ikke på noget for ærende, så vi var klar over, og hvis man sådan kigger på det, så er det jo et interessant element at have, som igen, det der, når man ser tankegangen om at være socialt ansvarlig og have forståelse for de svage osv. Igen, jeg synes, jeg hørte nogen sige tidligere noget med den lange distance og den nærme distance, og det der med forståelsen for ikke at vinde og ikke være til stede, den rette måske mere på den lange distance og knap så meget på den korte distance. De skulle bare komme op og hæste det. Men for at slutte af, nu skal jeg prøve at holde mig inden for de 3 minutter. Så overordnet set, så vil jeg sige til min bror, så synes jeg, vi har lært meget. Og jeg skal komme tilbage til det lidt senere i aften, knap så kontrolleret. Og jeg synes, jeg vil sådan med min juristhat, så vil jeg sådan anbefale en fortsat kontraktforlængelse. Fremadrettet. Jeg synes, at vi har lært noget, og der er ikke nogen tvivl om, at vi har i hvert fald fået rigtig meget ud af hinanden, og det synes jeg, at vi skal fortsætte med. Så det er mine ord til jer. Og vi skal nu synge en kanon igen. Kærlighed. To lange og to korte. Kærligheden, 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 den overvinder alt. Kærligheden, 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 den overvinder alt. Kærligheden, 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 den overvinder alt. Flot, eller flot langt fra. Så skal jeg tilspørge, om der er nogen fra selskabet, som ønsker at udtale sig som vidner i denne sag. Og oplyse om, at efter denne ceremoni, så vil der ikke være mulighed for i dette forum at høre vidneførelse. Du vil gerne. Jeg vil bare høre, hvis nu det er sådan, at Bonne ikke vil have Erik, kan vi så lægge billet ind? Det var et meget relevant spørgsmål. Jeg tror, vi er nødt til at lige lave en afstemning. Hvem stemmer for? Hvem stemmer for, at man kan eventuelt lave en bytteservice? Nå, det er faldet til jorden. Det er godt forstået. Er der flere, der har noget meget fornuftigt, seriøst til vidneførelsen? Jeg ser kende af det. Det må han ikke. Godt. Det lader ikke til at være tilfældet. Så vil jeg her med bede ringbæren. Og ringbæren, det er Rasmus. Så vender du lige om, Rasmus. Godt. Ja, vi har nu hørt en række udsagn, der karakteriserer guldbruden og guldbrudgommen. Karakteristikkerne har været yderst problematiske, for at sige det mildt. Alligevel spørger jeg dig, Yvonne E. Åkonsson, vil du på trods af alt det, du har hørt, fastholde fornyelsen af kontrakten med Erik René Åkonsson, som jo hos dig sidder? Vil du agte ære og forkæle ham
som det nu er rimeligt, og han fortjener. Også du, Erik René Håkonsen, vil du på trods af alt det, du nu har hørt fastholde fornyelsen af kontrakten med Yvonne E. Håkonsen, som hos dig sidder, agter og ære og forkæle hende så meget, som det nu er rimeligt at hende til. Kan jeg lige få et spørgsmål en gang? Er der en, der kan tegnsprog? Den her bar, ved du, eller ved du ikke? Nå, det er bare det. Ja, selvfølgelig er det. Okay. Så er jeg nødt til at spørge, vil du, Yvonne E. Håkonsen, mene, at du er ved din fulde fem? Det kan man jo godt en gang imellem blive lidt i tvivl om, men ja, sådan på mestendel. Og så er jeg selvfølgelig at spørge Erik, og her er der måske mere aktuelt. Vil du, Erik René Håkonsen, mene, at du er ved din fulde fem? Det er jeg sgu aldrig spekuleret over. Vi stemmer om det. Nå, men jeg vil lige bede jer at give hinanden de ringe, som Rasmus her har båret frem. Jo, men så. Vi beder om at give hinanden de ringe, der har bekræftet jeres kærlighed. Slutelig skal vi så synge i fire. Det sviger fat i jorden, den styrke, der genskaber livet, som åbner for høje visioner, i skæbnen, som virkelig er sine. Og hånd i hånd kan vi møde, en hverdag hos vores alle bygger, den ramme, hvor spiren kan vokse, et liv, hvor de begge er trygge. Så tager jeg dig til bro igen, til livet som det ringer hen. Og lykken vokser, kære ven, så længe vi vil finde den. I mange år der gået, med storme og skib og skib, som ingen af os forvente, den første gang vi begik. Har skabt en hel ramme, og styrke der ser mod alt. Det glæder er virkelig myte, når det engang bliver fortalt. Og tager jeg dig til god igen, til livet som det ringer. Og lykken vokser kære ven, så længe vi vil dele den. Vi tager en lønne over. La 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 la
Eftermiddagstesten er jo ikke færdig endnu. Skal I vide, hvad der yderligere sker? Tak for nu. Sådan nogle små snacks lidt senere. Det er bare, hvis I nu er lige ved at have lidt rødflor og synes, at frugt og snacks, så kan I godt sige, at det er